Hej. Det er ved at være den her juletid, og jeg ved, at der er rigtig mange, der er omkring sådan den her årstid, lidt mørkere tid, men også en højtid for rigtig mange, mærker sig selv og deres krop, og også lidt larm fra kroppen og noget uro og indre ubehag. Så det tænkte jeg faktisk lige, at jeg ville dele en lille smule omkring nu her, og håber, at det er noget, som er brugbart for dig. Mit navn er Maria Emily Tværmose, og jeg arbejder som Energy Health Mentor, og det vil sige helt holistisk set med det hele menneske, med alt hvad vi er, krop, sind og sjæl. Det man kan også sige i stedet for sjælen, at det er det åndelige. Jeg vil rigtig gerne invitere dig med ind i dag i nervesystemet. Det her nervesystem, som hele tiden arbejder for os, og som måske især i den her tid kan blive aktiveret. Og bare lige kort først i forhold til forståelsen af nervesystemet, så er det sådan, at vores nervesystem er en af grundene til, at vi overhovedet kan mærke os selv, vores krop og vores sanser, fordi vi har det centrale nervesystem og det perifære, og hele det her nervesystem, det er altså med til at sende signaler ud til organer, din krop, din hud, dit fysisk følende organisme. Så det er virkelig vigtigt. Og mange af jer har sikkert hørt om, at man taler om et somatisk nervesystem. Det somatiske nervesystem, det kan vi være med til at påvirke. Og så er det det autonome nervesystem, som er det, som instinktivt reagerer. Som er delt op i det her sympatiske og parasympatiske nervesystem. Det er meget kort, at det sympatiske nervesystem, det som bliver aktiveret, når vi bliver presset. Når vi måske presser os selv her ned i denne her juletid i nogle kasser, som måske ikke har været de mest hensigtsmæssige for os selv, eller måske hopper vi med på et eller andet gaveræs, vi alligevel ikke føler for, eller også så siger vi ja tak til at være sammen med nogle mennesker, som faktisk trækker os, eller vi ved, det bliver svært for os at være i. Der kan være alle mulige grunde for, at vi hopper ned her og aktiverer det her parasympatiske nervesystem. Og det er altså også her, vi møder kamp, flugt og frys i vores nervesystem. Skal vi kæmpe? Skal vi flygte? Eller kommer vi til at fryse, fordi vi er et sted i vores nervesystem, hvor det er svært at finde ud af, hvad vi gør, fordi vi har været presset for længe på det her område. Og så er der det parasympatiske nervesystem her, hvor vi kan gå ind og finde den indre ro. Hvor vi får ro på alle de her nerveceller igen, som er ude og arbejde for os i hele vores organisme og sende signaler rundt til vores organer og vores krop. Og derfor er der altså også en kæmpe stor sammenhæng imellem vores nervesystem og hvordan vi i øvrigt har det sundhedsmæssigt. Fordi det er altså ude i organerne, at de her nerveceller, de også bevæger sig. Så har vi udfordringer med vores større udrenselsesorganer for eksempel, så kan det også være meget interessant at kigge på nervesystemet. Så det er ligesom det her sådan lidt mere nørdet omkring det. Og særligt vores tarmsystem, som måske nogle af jer vil komme til at opleve i den her tid, kan også blive presset. Ikke bare på grund af julemad og julesmåkager, men altså også fordi nervesystemet kan blive aktiveret. Og hvis du godt kunne tænke dig at høre en lille smule mere omkring min input til tarmsystemet, så hop lige tilbage og se videoen, som også ligger her i strømmen, hvor jeg går ind i det her med tarmsystemet. Så det vil jeg ikke komme ind på nu, men de har en helt klar sammenhæng, tarmsystem og nervesystem, og det hænger urokkeligt sammen. Lad os bare lade den ligge for nu, for du kan bare gå ind og se videoen omkring nervesystemet, tarmsystemet, hvor jeg folder det en lille smule ud til dig. Godt. Så når vi nu er omkring det her med, at det sender signaler, så vil jeg også komme ind på, at når vi har nervesystemet aktivt, som mange har, og det har vi jo hele tiden, men som måske kan komme lidt mere under pres i den tid, vi er i, af flere forskellige årsager, så er der også flere, som møder både kvalme og hovedpine. Og selve hovedpine vil jeg faktisk gerne lige komme omkring her, fordi der kan være mange, som via det her sympatiske nervesystem hopper en del mere op i hovedet og prøver på ligesom at enten at holde tilbage på os selv eller analysere, hvad vi skal gøre for at finde den rette vej med os selv. Så vi kommer til et bedre sted. Det er ikke den helt rigtige vej at gå, hvis vi sådan virkelig skal nå ned i det parasympatiske, det vil jeg komme ind på her senere.
Men jeg vil også lige sige lidt til den her hovedpine, fordi det kan jo være flere forskellige ting, som du mærker. Så kan vi måske lige kigge lidt på, hvordan ser det ud med de der sukker og kaffe og sådan noget. Tager vi lidt ekstra meget af det i den her tid, og tager vi det af en nydelsesstund, eller tager vi det for ligesom at, vi er trætte, vi trænger til et eller andet, vi dulmer, fordi det er svært at være i det her, eller vi skal bare spise os ned, eller drikke ekstra alkohol eller kaffe hen over juledagene, fordi dem vi skal være sammen med, det er alligevel ikke det, der vægter så godt i vores indre, så derfor så må vi bruge tiden på lige at lægge lidt låg på. Så mærk lige efter, stil dig selv spørgsmålet i forhold til det, du indtager, om det nærer dig, eller om det kan være noget af det, der er med til at skabe nogle affaldsstoffer, nogle toksiner nede i din lever, som kan give den her hovedpine. Så det kan være det første og vigtigste spørgsmål til dig selv. Så kan det være tankestress og analyse omkring den her tid, den voldsomme energi, der også er, men også al den positive energi, der er, men er den i kærlighed over for dig selv, eller er den i ønsket om at tilfredsstille andre? Fordi det kan der også være rigtig, rigtig meget af i sådan en tid her, op imod højtider, som for nogen i hvert fald kan have været forbundet med rigtig meget tradition og familietradition, og hvad gør man, og hvad gør man ikke, hvem skal man være sammen med, og hvem bør man ikke være sammen med, osv. osv. Så kan man mærke en indre uro, måske en indre sidren, som også kan være i forbindelse med nervesystemet af den tid, vi er i nu. Noget af det, som også kan være vigtigt at stille dig selv spørgsmål omkring, det er du kommet ud af kontrol? Kan du mærke, at denne her tid på en eller anden måde sætter dig selv ud af spillet? Du kan ikke mærke, at du har kontrollen længere, og så prøver du på at få kontrollen via de tråde, vi nu kan trække i vores hverdagsliv, og det, der skal ske i denne her tid, for ligesom at holde samling på dig selv. Og hvis vi gør det, så kan vores nervesystem altså også stå og flabre rigtig meget, fordi det viser os, at vi skal være i kampflugt, fordi der er ikke ro på. Og der er vi altså tilbage til den her indre uro og sidren, som hovedpinen også kan fortælle os noget omkring. Fordi hovedpinen også har rigtig meget at gøre med, at vi kan være overvældet, tingene er lidt for meget, der sker lidt for meget. Og bare kig på vores kære børn. Jeg synes selv, jeg har en pige, vi laver ikke det store her i december, men der sker trods alt en masse der, hvor hun også er, hvor der er fokus på julen og alle de ord og beskrivelser og stemninger og følelser, der bliver bygget op omkring julen. Særlige krybespil, og hvad har vi her hen over december måned. Det fylder meget, det sætter pres på os, det sætter pres på vores nervesystem, både fordi vi skal tage rigtig meget ind her, fordi at vi også skal tage nogle ting ind, vi spiser så måske anderledes, men i den grad også, fordi det kan være enormt overvældende. Og den her overvældelse, det er altså både noget, der aktiverer det her sympatiske nervesystem, men det er absolut også noget af det, vi skal tænke på, hvis du døjer meget med hovedpine, og det er helt generelt, det er ikke kun i den her tid. Er du overvældet? Er du ude i en følelse af kontroltab, i følelsen af, at du skal tage kontrollen, eller du mangler din kontrol, eller overanalyserer situationer? Og her er vi igen tilbage, hvis vi kan komme over i det parasympatiske nervesystem, så vil kroppen også være tilbøjelig til at give en lille smule slip på de affaldsstoffer, som vi går og holder på af overanalyse, af overvældelse, så den der hovedpine kan begynde at slippe. Jeg håber, det giver mening for dig, at de her ting hænger sammen og kan hænge sammen. Hvad vil jeg mere gerne sige med det? Den her indre uro, sidren, som nogle børn mærker som spænding, og det kan vi jo også som voksne mærke som spænding, men også en spænding af et aktivt, sympatisk nervesystem. Fordi der kan ligge så mange ubekendte, altså det vil sige igen, vi mister kontrollen, der kan ligge så meget af det her, som vi også kender, vi kan miste kontrollen ind i, fordi vi er sammen med nogen, som vi måske normalvis ikke er så meget sammen med, og en del af vores hverdag på samme måde normalt i hverdagen. Så noget af det, som kan være en rigtig god idé at tænke ind over i den her tid, eller hvis du generelt mærker noget med nervesystemet, hovedpine eller indre uro, det er selvfølgelig først måske at få en rigtig god rådgivning på din profil i forhold til, om der er nogle næringsstoffer, du mangler, om der er nogle vitaminer og mineraler, du mangler. Blandt andet ved uro i kroppen er det vigtigt at få lidt god magnesium, og det skal være en god en, inden du går i seng, cirka 20 minutters tid, inden du går i seng om aftenen, som lige kan give dig lidt ro.
Hvis du er udfordret af nervesystemet, særligt i denne her tid, så kan det måske være en god idé for lige at give dig selv lidt ro, fordi du ved, det måske kan være en lille smule udfordrende, og du er ikke der, hvor du måske tænker, at du kan trække dig fra det, fordi det vil give endnu mere uro i nervesystemet, eller du kan sige nej tak, fordi det vil give endnu mere uro i nervesystemet. Det er jo okay. Men så sørg for at give dig selv mulighed for at finde de her lommer, hvor du kan skabe noget indre ro. Og en af de lommer, det kan jo også være at sige, jamen jeg skal have noget Neuroxan til at stå på min hylde. Det er sådan nogle bitte små homøopatiske tabletter, som du lige lægger under tungen, inden du tager til familietammelam. Eller hvis du bare generelt går og mærker noget uro, så er det okay, og vi må godt lige støtte og hjælpe os selv lige præcis her. Udover det, og det er jo selvfølgelig fuldstændig, hvis du kun lige kan mærke, at det er noget for dig, for ellers er der jo ikke nogen grund til at gå og tage det. Og ellers så er det noget af det, som jeg i hvert fald også selv arbejder rigtig meget med, det er lige at få skabt mig 5-10 minutter, hvor jeg lukker øjnene, vender blikket indad, og lige prøve at mærke mig selv, og mærke min egen krop, og mærke min egen vejrtrækning. Hvordan er min vejrtrækning? Er den overfladisk? Hvordan har min krop det? Smerter den? Er den i uro? Er den i ro? Og hvis ikke den er i ro, hvad virker så for dig til at få nervesystemet i ro? Kom ud i naturen, og det er fuldstændig ligegyldigt, om solen skinner eller det regner, for det virker at komme ud og mærke naturens kræfter omkring dig. Forbinde dig med jorden, når du går, og mærk den under dine fødder, også selvom du har store vinterstøvler på. Det kan være den ene ting. Det kan være, at du er med i en meditation af en eller anden slags på det her tidspunkt, eller måske vil joine en. Freja Millet har en virkelig smuk meditationsrejse netop nu, som jeg synes, du skal signe op på og være med i. Den er ganske gratis, og hun har profilen Indre Sandhed. Så gå derind og vær med der. Det er vejrtrækning. Simpelthen sørge for at få vejrtrækning hele vejen ned til bunden af din mave. Og puste al luften ud, så al den her affaldsstof også kommer ud via vores vejrtrækning igen, og nervesystemet kan finde ro. Når vi har en overfladisk vejrtrækning, så vil det give signaler om, at vi faktisk er ude på slagmarken, og vi er i kampflugttilstand, altså i det sympatiske nervesystem. Så vejrtrækningen kan hjælpe os tilbage i det parasympatiske, tilbage til den indre ro. Det kan også være, det er at sæt dig ned og tegne en tegning. Det kan være, at du har børn, eller ligesom jeg har en pige. Altså det kan godt være, at det ikke altid er vildt mindful, hvis man har sine børn med, men om ikke andet inviterer til en langsom aktivitet. En aktivitet, hvor man kan være kreativ, bruge sine hænder, eller lige være i ro et øjeblik. Jeg kan guide dig, nu er der gået 12 minutter, kan jeg se, men jeg vil egentlig gerne lige guide en vejrtrækningsøvelse, som du kan bruge nu her, hvis det er, du føler, at din vejrtrækning er blevet en smule overfladisk, du har udfordringer med mave-tarmsystem. Kig igen tilbage på videoen, jeg ellers har lavet om mave-tarmsystemet. Men også, du kan også mærke den her indre uro. Det kan være en god vejrtrækningsøvelse at lave, inden du går i seng, for at finde lidt ro der. Men du kan jo også gå på toilettet, hvis du er til et selskab, og bare lige tænke, okay, nu skal jeg lige give mig selv 5 minutters indre ro. Så prøv at se, om du kan komme med din vejrtrækning ind i indre ro med denne her lille øvelse. Så hvis du har lyst, så kan du jo være med til den her. Hvis ikke du har lyst, så er du jo velkommen til at hoppe af den her video nu. Det her, det bliver det, jeg ligesom deler for nu, for ellers bliver videoen for lang. Så hvis ikke du ser med videre, så vil jeg ønske dig en virkelig, virkelig dejlig jul, og tak fordi du følger med her. Så er du med nu, så lukker du lige dine øjne, hvis det er det, du føler for. Du må have åbne øjne, det bestemmer du selv. Men jeg vil guide dig ind i at tage verdens dybeste vejrtrækning. Hold vejret, puste ud, og når du så ikke kan puste mere ud, så puster du lige det ekstra ud og holder vejrtrækningen der også. Og det guider jeg så. Okay? Godt. Enten med lukkede eller åbne øjne, så tager du en dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Holder på 4, 3, 2, 1 og pust ud. Og når du ikke kan puste mere ud, så holder du vejret på 4, 3, 2, 1 og trækker ind. Fyld lungerne helt op i brystet og hold på 5, 4, 3, 2,
ind og pust, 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 pust. Og når du har pustet hele vejen ud, så forestiller du dig lige, at du puster det sidste ud og holder på 5, 4, 3, 2, 1 og fyld lungerne, fyld. Og så maven puster sig op og puster sig ud og holder på 6, 5, 4, 3, 2, 1 og puster ud. Måske du lige presser navlen ind mod rygsøjlen og puster. Når du ikke kan mere, så puster du lige det sidste. Og holder 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og fyld op. Og hold på 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og pust ud. Pust. Så har du brug for et andet tempo, så tager du dit eget tempo og puster ud. Og holder på 7, 6, 5, 4, 3, 2. Og nyd vejrtrækning, du tager nu, for du har brug for luften. Mærk, du ekspanderer op i brystet og holder op på 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og pust ud. Tryk. Al den gamle affald, al den gamle luft ud hele vejen ned til bunden af din krop. Og du holder op på 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og fyld op. Nyt liv, nyt ild. Brystet løfter, så du holder på 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og pust. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vi er næsten ved at være der. Fyld op. Fyld. Alt hvad du kan på 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og tøm. Alt hvad du kan puste ud igennem hver en celle. Alt det affald, der kommer via vores vejrtrækning. Og hold 9, 5, 4, 3, 2, 1. Og fyld op. Den sidste livsgivende vejrtrækning for nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og pust for sidste gang. Pust og pres ud. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. En vejrtrækning og pust ud. Tag et par helt almindelige dybe vejrtrækninger. Og prøv lige at mærke efter, hvad der sker i din krop lige nu. Hvad er der sket med din vejrtrækning? Er den blevet dybere? Er den blevet mere rolig? Og hvad skete der, da vi skulle holde vejret? Måske panikkede det en lille smule. Det er nervesystemet, der giver signaler om, at vi vil trække vejret. Men den går i ro, fordi den finder ud af rytmen af, at vi kan komme dybt i vores vejrtrækning, og vi bliver fyldt op igen. Og det er langsomt. Så en lille vejrtrækningsøvelse, lav den i dit helt eget tempo, så det giver mening for dig. Nu guidede jeg den, og så kan du selv måske enten tage tid på sekunderne, for vi har en tendens til at komme til at tælle til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, når vi bliver en lille smule presset på vejrtrækningen. Så prøv at følge guidningen her igen og igen, eller lav din egen. Og så vil jeg bare ønske dig en virkelig dejlig jul, hvor du passer godt på dig selv, giver dig selv nogle små lommer til at komme i ro med nervesystemet, eller få en til at komme med et rigtig godt bud, hvis du bliver trækket, og du forvejen ved, at dit nervesystem er belastet. Find en god behandler, sørg for at få noget hjælp til de store organer og til nervesystemet, så det hele alle sammen spiller sammen.
med alt godt fra mig til dig. Håber du får en dejlig tid nu her. Jeg ønsker det allerbedste for dig i hvert fald.